Hej Greta. Hej Sandra. Nummer 2. Hvad siger du til det? Jeg vil gerne være nummer 1. Ja. Er det den følelse, du står med lige nu, at du er skuffet over ikke at være nummer 1? Nej, jeg er rigtig glad for, at blive nummer 2. Vi så får vi point med over i slutspillet, og det er mega, mega vigtigt. Altså bare lige for at stå noget fast. Var der nogen spillere, der havde regnet med indsæson, at vi ville ligge i top 2? Ja, det tror jeg nok, at Sandra Toft og André Nørgaard, de havde. Det burde vi ligesom få et eller andet for. Ja, det burde vi faktisk få noget for. Vi er så tydeligvis de klogeste spillere. Vi er langt de klogeste. Jamen, så er vi enige om det. Yes. Hvad tror du, sådan en placering her betyder for Holstebro? Jeg tror først, det betyder noget, hvis vi får noget om halsen. Ja. Jeg tror ikke, det betyder en skid. Men gør vi det? Ja! Det var da det, vi ville høre, tror jeg. God weekend! I lige måde!